Jeg spiller Favlen, som er en værkal, som man ikke rigtig ved, hvor man har. Det er et væsen fra Tananaya, som jo har forskellige opgaver, når man skal igennem Tananaya. Det, man skal hos Favlen, det er, at man skal komme overens med sin største fortrydelse. Så det hjælper han folk med i Tananaya. Jeg synes, det har været fantastisk, fordi jeg elsker de der store masker der. Så jeg har virkelig fået lov at lege, må man sige, med vildt kostyme og en vild maske. Det tog 3,5 timer at blive sminket om morgenen. Så det, jeg har virkelig fået lov at give den gas, hvis man kan sige sådan, i forhold til andre ting, jeg har lavet, hvor det er mere noget naturalisme. Og her der er det altså de store masker. Ja, det har været rigtig sjovt. Hvad har du så selv en favorit julekalender fra årenes løb? Nej, men jeg tror, jeg skal helt tilbage til sådan noget Julerup Færgeby og sådan noget. Ikke? Altså, det sidder bare i kroppen, fra jeg var lille barn i 70'erne og sådan noget. Så der er sådan noget ikonisk over de der helt gamle dukketing der, og sådan noget, som jeg synes er sjovt. Altså, ja. Hvordan skal du så holde jul i år? Jamen, det er egentlig ret traditionelt. Altså, jeg har det egentlig sådan lidt ambivalent med jul, faktisk. Fordi jeg synes, der er sådan et stressende element ved det, at tingene skal være på en særlig måde, og man får svedpærne på panden, og dankortet bliver rødglødende og sådan noget. Men når jeg så sidder der, så synes jeg faktisk, at det er rigtig rart. Så altså for mig handler det meget om det der med at samle familien og være sammen, og det betyder også meget for mig. Men jeg har drømt mange gange om, at man kunne tage væk og holde jul uden juletræ og sådan noget. Men jeg har 4 børn, og de presser på. Der er nogle ting, der skal være der. Der skal være juletræ, og der skal være en anden og sådan noget. Ja. Hvad skal der sådan til for dig for at komme rigtig i julestemning? Hvad er det vigtigste? Jamen det tror jeg måske er når det er ved at være overstået, så man sådan kan slappe lidt af. Så når julegaveræset og alt det der med indkøb og maden og alt det hektiske ligesom er overstået, så synes jeg, så kommer julestemningen. Så kan jeg slappe mere af i det. Ja, så synes jeg, der er meget gøjl og halløj og markedskræfter, der river og flår i en.